Hej og velkommen til denne video. I denne video, der skal vi simpelthen spille nogle Roblox-spil. Ja, vi skal spille nogle Roblox-spil, og de Roblox-spil, det er døde Roblox-spil. Det er døde Roblox-spil par 2. Jeg har lavet en æder. Hvis I ikke har set den, så gå lige ind og se den nu. Så lad os komme ind i det her. Det første spil, det er Survive Lava for Brainbots. Der er 47.000 spillere nu. Det havde engang 300.000 på en gang. Lad os se, hvad der sker med det her spil. Der sker meget på en gang, synes jeg. Okay. Så jeg kan egentlig godt sådan lidt se, hvad der sker med det her. Sådan, der sker meget på en gang og sådan nogle ting, synes jeg. Det er måske fordi, at man blev god ret lidt, før de ikke gider spille det mere. Der kom Gearshop i her spil. Nu er jeg jo virkelig god til at spille, og der kommer flere videos. Det er der faktisk. Det vidste jeg ikke. Den skal jeg også lige have. Okay, det her for en login Larry. Den vil jeg lige godt have. Jeg vil have login Larry. Bliver på. Det er min login Larry. Nej. Var der ingen, der vandt? Nå. Moonevent, det er jo mega UP'et. Jeg kan bare flyve heroppe nærmest. Nå, men altså, der sker for mange ting i det her spil. Så jeg kan godt forstå det. Nu skal vi videre til næste spil. Og jeg giver lidt tid til at gætte, hvad det er. Jeg skal bare skrive ned i kommentaren. Lige nu. Skriv det nu. Hvis I ser knockout, så er det rigtig knockout. Det er også blevet død. Havde også omkring 200.000 spillere. Har kun 87.000 nu. Det er faktisk et spil, som jeg har spillet ret meget på et tidspunkt. Det er okay sjovt spil. Altså ikke helt forstå, at det bliver dårligere det her, eller hvorfor de ikke har så mange spillere. Det kan jeg ikke lige forstå. Okay, men der er en time ind i mig. Har jeg slået ud? Nej. Nå, men det var det for knockout. Knockout, det var det okay spil. Det næste spil, det er Garden Tower Defense. Jeg skal bare lige se lidt her. Vi tager ikke game, det vil tage for lang tid. Jeg skal bare se alt, hvad der er herinde. Ja. Jeg kan egentlig godt forstå det. Men det var det for denne video. Ses i næste. Hej alle sammen, og velkommen til denne video.
I denne video spiller vi knockout, og jeg er i gang med en runde, og jeg er faktisk juggernauten her. Ja tak, mand. Kom så. Okay. Nej. Nå, jeg tabte den runde, kunne jeg se. Det er faktisk min første gang, hvor jeg spiller knockout. Eller jeg har spillet knockout, men første gang på denne account. Så jeg har ikke nogen sejr skins eller noget. Juggernaut igen. Se hvor I skal virkelig lede til den næste video, der kommer ud på kanalen. Den er virkelig god. Jeg kommer til at skyde min time i det ud over. Ja, alle går bare på ham den væk der. For det er også det, vi skal. Vi skal nok komme ud over jo. Nej. Ej. Spændende på jul. Lad os se her. Lad os lige prøve at klare op imens. Skriv i kommentarerne på denne video, hvad jeg skal spille. Så skal det være, at jeres kommentarer bliver til vildhed. Så det kan være, at jeg spiller det spil, I gerne vil have. Juggernaut. Juggernaut. Igen simpelthen. Jeg tror, vi fik ham næsten. Og han går til mig. Jeg har ham. Jeg tak mig min teammate kunne ham der. Fik en assist. Men lad os lige tage en runde her, så tænker jeg faktisk lige, vi hopper ind. Vi lige hopper ind på Stille Bømmer. Jeg skal jo lige volde ned, hvis det er tænder. Det må jeg faktisk lige undskylde. Nå. Men lad os gå ind på Stille Bømmer nu. Nå, så er vi inde på Stille Bømmer.
Som I kan se, så har jeg ikke noget godt i min base. Jeg har brugt det nærmeste hele på Fuse. Det eneste godt, jeg har din Spinny Hemi. 161 mil. Jeg skal lige minde om giveawayen på den her Last Trialitas. Hvis der er nogen, der gerne vil have den her giveaway på Last Trialitas, så skriv bare på en af mine videoer, jeres username. Skriv, at I gerne vil have Last Trialitasen. Og så kommer I med i konkurrencen til at få giveawayen. Jeg adder jer, hvis I vinder. Og så skal I få den her Last Trialitas i Rainbow. Og det er det sidste call, jeg kommer til at sige til jer, for der er gået en tid, hvor jeg har haft den, der ingen gider have den. Så jeg kommer til at lade den køre i 2 uger nu, hvor man kan få den Last Trialitas her. Så om 2 uger, så ser vi, om der er nogen, der vil have den. Hvis der er ingen, der vil have den, så slutter giveawayen der. Men ja, det var det for Stile Bømmert. Nu hopper vi lige ind på Rivals og tager nogle games derinde. Så ja. Så er vi inde på Rivals. Så skal vi lige have nogle games her. Jeg skal lige spille med ham her. Nå. Spiller vi mod den første, der kommer mod her. Den spiller vi mod. Og vi spiller bare her så. Og ham her. Nå. Spiller vi. Så spiller vi med ham der. Yes. Yes. Det er det, seriøst mit yndlingsmap. Bare det sådan ved det. Det kan være en god på det her map ham her. Vi melder her, fordi jeg ved ikke, hvor er han. Der. Let's go. Let's go, man. Der. Pis. Tag det her game, og så slutter videoen. Hej og velkommen til denne video. I denne video skal vi simpelthen spille det her Tower Free Admin Tower spil her. Så jeg har vist admin, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker. Så nu gør sådan her. Duer det så? Ja, det gør det simpelthen. Lad os se her, hvad jeg mere kan bruge min admin til. Okay, det kan Roblox/Dance. Jeg kigge på min HD commands her. Aura. Og så sikkert også Roblox, som vi gør på. Hvad er det du? Ikke. Hvad er ikke? Sæt min speed. Speed på 10. Nå, det gør så, hvis du bruger mere aura. Hvad er det, der sker i det spil?
Men helt vildt mærkeligt. Hvor er min admin? Deroppe. Så hvad skal vi så skrive? Skråstreg / helikopter. Helikopter. English og 2. Nå, men det var det her spil her. Det var ikke så sjovt. Lad os hoppe ind i den spil. Lad os hoppe ind i Free Admin. Så det går ud på, det er, at vi skal prøve en masse spil, hvor man har admin commands i. Har jeg admin commands i det her? Lad os lige prøve det. Det ved jeg ikke. Så sker det ikke noget. Nå, det var heller ikke så sjovt det her. Så prøver vi et nyt spil. Så prøver vi det. Det her det kommer til at være det sidste spil, vi gør nu. Så du. Jo, double jump. Jeg havde sådan noget, der kan pause. Nå, det var det for denne video. Vi ses næste. Hej og velkommen til denne video. Jeg siger igen, det kan godt være, at man godt kan se, og nogle gange kan man ikke se, men hvis I ikke kan se, så må I vente næste gang. Men hvis I kan se, så kan I se. Nå, men i dag der skal vi spille et nyt spil, der hedder Breakboard Simulator, tror jeg det hedder. Med mine 2 venner, Wilds Pro 123 og Majs 009123, den seje person. Nå. Så skal vi se, hvor langt vi kan komme uden at bruge Robux i det her spil. Jeg har aldrig hørt det. Så er der bare at købe et æg herovre, kan sådan en mand se. Jeg har ikke nok yen til at købe det æg. Jeg har nok til at købe ind til 1000. Jeg har ikke nok yen til at købe det æg. Jeg har nok de der yen. 4000 damage. Jeg har faktisk på gang. 4000. Okay, så skal vi have en... Nu skal vi åbne. Du skal level 5. Vi skal se, hvor mange worlds vi kan nå. Jeg kan t-shirt den her. What? Jeg har lige fået gratis æg. What? 3000. Så er det bare med at gå i gang her. Jeg har nok fået til det bedste æg nu. Har du? Bare med at være god i det spil, eller med at være hurtig. Det giver billioner.
Ja. Undskyld. Jeg fik en dog. Hvor langt tror I, vi kan... Hvor langt tror I, vi kan nå? Jeg dræber snart den på min... Hvordan kan jeg finde et level med? Jeg er level 1, man kan se det oppe på toppen. Nej, jeg er level 3. Men Vi kan smadre den på... det her spil... Hvis I gerne vil se flere videoer med det her spil, så skal I like og subscribe og skrive det i kommentarerne. Jeg får en reward for at spille. Jeg tror de bedste igen. Og jeg fik valgt den bedste. Fik Shark, det er den bedste. Der er stærk. Jeg fik 117.000, det er fordi det er en kat. Nej, 200... Nej. 100.000. Jeg fik en kav. I hvert fald det. Du er allerede så hurtigt til at være god, jeg er mega dårlig. Jeg fik penge. Marcia, er du allerede herhenne? Så jeg kun her. Okay, det er langt fra på slutten. Strength. Jeg kan knap få level 500 nu. Nå, men hvad synes I om spillet? Ja, men Mark, vi bliver nødt til at spille det, fordi vi skal se, hvor langt vi kan nå, indtil videoen den slutter. Jeg har 100.000 de der bliver ingen gang på indtil hvad det er. Peter Jan. Hans. I kan jo selv gå ind og prøve at spille det her spil, og se om I kan gøre det bedre end os, på den tid vi bruger. Nu one-shot det bare nu her. Det koster det. Ja, vi må ikke bruge Robux i den her challenge. Og jeg fik en Black Cat. Hvordan har I egentlig fået så mange strength, eller hvad? Nå. Golden fish. Det er ikke sammen. Jeg fik man godt for golden ting. Nå. Det kan godt gøre den større. Nå, men Jeg vil bare have starfishen. hvor lang er I nu? Og så får jeg starfishen. Jeg fik altså den bedste æg. Den første gang. Og så fik jeg frog. Okay, jeg tror jeg har... Jeg har 50 minutter. Og jeg fik en bunde. Jeg har de anden bedste, 2 af dem er den bedste. Jeg tror ikke, jeg smider dem på en billig. Kan du det? Ja. Jeg kunne smadre dem på det her. Jeg dræbte lige med den bil. Det er den bedste. Jeg har på boss fight 6 minutter. Ja, kan du det? Det har været en bedste. Jeg tror bare, jeg skal blive jeg skal bruge 5 levels. Og det er lidt 4.
Jamen, så til at åbne det her æg. Får jeg en duk. Den er også okay ud. Nej, den er den bedste. Jeg er ikke så stærk endnu. Det var den bedste. Jeg har det også. Jeg smadrer bare. Jeg begynder at blive stærkere nu. Jeg har to. Nå, men jeg går og køber det bedste æg. 100.000. Jeg skal bare have en flok mere. Sneak. Den får godt nok meget over den her. Nå, det her spil, det vi ved at gøre det godt her. Så må godt nok mange coins ved at bare stå flikken her. Hvor meget power er I på? Hvor meget power er I på? Hvor meget power er I på? Hvor meget? 1,7 millioner. 1,7 millioner power? Jeg er på 900.000. Jeg kunne lave 5. Jeg får lov at sætte en shot. Jeg fik goldfish! Jeg fik også goldfish. Ah, okay, du er den dårligste. Så det er den bedste. Har jeg 4 millioner shrink? Nej. Jo. What the fuck? Hvordan har jeg fået det? Nå, det har jeg 100 gange. Nå, det har jeg. Nå, jeg har næsten 3 millioner af dem. Forsvind. Jeg tror lige, du var det der penge, du sagde. Jeg har 6 millioner shrink. Jeg får aldrig fået andet end goldfish. Jeg har sådan. Jeg prøver at drikke den her. Goldfish. Jeg kan køre goldfish. Nå, men hvis I vil se mere af sådan noget her video eller noget andet video, så siger I til. Så vil vi gerne lave det. Fuck me. Nå, jeg har snart klaret 1 billion health herovre. Hvordan går det med jer? Hvor mange liv har din 1 billion health? Jeg kan 20 sætte den på 1 billion. Kan du? Ej, unfair. Hvordan kan du det? Sådan. Ej, hvor er det fedt. Den er ikke velvundet. Vi kan have starfish, ikke goldfish. Nå, goldfish igen. Får du også set sådan en goldfish? Frog. Frog igen. Hvorfor har jeg sendt den her til?
Nå, men hvad er det, du skal fight? En boss. Hvorfor? Nå. Jeg tænker, når vi stopper den her video. Ja. Nå. Skal den nu nok? Jeg fik også et øl. Jeg fik stort øl. Oh my god. This is going to finish. Nå. Så afslutter vi videoen nu. Vi skal lige vide, hvor meget shrink den har. Tobias, Ralfo, 1, 2, 3. Hvor meget shrink har du? 1.500.000. Marius, hvor meget har du? Og hvor meget er det? 250 millioner. Okay, og så har jeg kun 108 millioner. Men hvem er tættest på at være i level 2? Verden 2? Jeg er level 5. Hvem er tættest på at være i verden 2? Nej. Det er bare pause. Jeg ved godt, du godt kan komme i verden 2, ikke også? Fordi du har 250.000 kroner, og du har klaret den der million. Så vandt jeg vandt. Det er det, jeg prøvede at se. Jeg er næsten level 5. Jeg kan næsten komme derop. Nå. Men tak fordi I så med. Så ses vi igen i næste video. Adios. Amigos. Hej og velkommen til den video. I denne video skal vi spille døde Roblox-spil. Og det jeg mener med døde Roblox-spil, det er de spil, der engang var okay populære. Som minimum havde 100.000 spillere. Til bare en gang havde 100.000 spillere, så gælder det som et populært spil. Så vi starter faktisk med Dump. Kæle så lavede det spil. Jeg havde Dump. Har kun 41 spillere lige nu. Havde ikke engang 100.000 til en app en eller sådan noget. Så lad os spille det. Og se hvad det kan nu. Se, jeg har ikke spillet det så meget. Nok penge til at opgive min plot, står. Upgrade ham. Nå. Så det går vist ud på, at du skulle grave.
lidt anderledes, tror jeg. End sidst jeg spillede. Sudekan. Nu fik jeg ikke godt fra en grund. Ikke mål. Så jeg kan se, det her det er det dumt går ud på, som I kan se. Dumpe et spil. Hvor det går ud på, at I skal grave. Og så kan I købe ting herovre. I tavlen. Der er det vent, eller? Nej, det er det ikke. Okay. Så det er dump. Lad os tjekke det næste spil ud. Som er et spil, hvor du skal gro din have. Ja, I gætter rigtigt, hvis I sagde GoGarden. Det er GoGarden. GoGarden, som engang havde 22 millioner spillere. Som kun nu har 49.000. Så lad os prøve det og se, hvad der skete med det her spil her. Der sker mange ting her. Det her er min garden. Jeg spillede det ikke så meget dengang. Så bare lige se her. Ja, for der skete ret meget i det spil. Prøv at se deres fuldskæver. Prøv at se det der. Prøv at se det her, mand. Prøv at se shoppen. Nu kan du lige pludselig købe en Prismatic Rain Seed Rain. Fanden er det? Hvad er det her nu? Det ser også kedeligt ud. Okay, som I kan se, så kan jeg faktisk godt forstå, hvad det her spil her. Hvorfor folk ikke gider spille det mere. Det blev sådan mere til sådan en feed pit. Altså sådan, det virkelig på at se. Alt det der. Det handler om pets, men det handler om brug i garden og alt det der er i sin garden. Så mine tips til, hvordan GoGarden det skal blive populær igen. Lad være med at lave pet updates. Begynde at sådan lave lidt mere sådan basic, sådan det er sådan lidt mere nemt at forstå, og mere med haven. Så det er bare det. Nu skal vi videre til næste spil. Som er... Det lyder lidt sindssygt, når jeg siger det, men det er Stilbømmer. Stilbømmer, som der er ved at dø. Skal vi ind og spille det her spil? Jeg ved godt, det har 222.000. Men det her spil plejer altid at have i hvert fald 1 million spillere. Hvad er der sket med det her spil? Lad os gå ind og se det. Så lad os join her. Lad os se. Så vi ser meget basic stil. Hvor er en join mig. Så vi ser meget basic stil. Det er meget samme som stil, men det plejer at være. Men en gang first machine tilbage, og det er jo selvfølgelig fint nok. Men en mere ting, som jeg synes, der ødelægger det her spil, det er Escape Tsunami LTM. Det her spil, der hedder Stilbømmer, det handler ikke om Escape Tsunami. Det er ikke Tsunami-spil her. Det er legit bare en kopi af Escape Tsunami. Det her. En kopi.
man skal gøre nøjagtigt det samme, som man skal i Escape Tsunami. Man skal løbe rundt og tage Baymax. Det her spil kan jeg faktisk godt forstå, hvorfor det er ved at dø nu. Det er jo et sjovt spil, men det her med Tsunami, som jeg sagde, min oktober får det til at blive op igen. Det hjælper ikke. Tsunami er ikke godt update for Stillwillman. Se. Men det var alt for i dag. Tak fordi I gad at se med i den her video. Ses til. Hej og velkommen til denne video. I dag skal vi spille Escape Tsunami for Baymax, eller vi skal spille 0 eller 150 dollars, det er det man starter med at spille, til 1 trillion. Så lad os gå i gang. Så vi har en her. Den giver mig 273 i sekunder. Og jamen, det er 0 til 1 trillion uden VIP eller noget som helst. Smæk, lucky luck. Jeg går med det. Pænt det der. Nej. Cosmic Lockeblokken. Hvad tager vi? Den er godt være god. 8,4 millioner sekunder. Den er god. Det tager vi. Kom. Yes. Og hvis der er nogen gifter mig noget, så må jeg ikke sige ja til det, fordi så er det sådan. Se, nu er vi godt på rette her. Og jeg kommer til at upgrade min carry. Det var ikke meningen. Nå. Nu er det meget svært at komme ned i hullerne. Nu er han så hurtig. Kom nu her.
nogle gode ting deroppe. Nej. Kom nu, mand. Jeg mangler sindssygt meget. Seriøst. Kan lidt længere. Så har vi en kosmik. Okay. Ja, det er det. Klar. Yes. Så er det snart. Lucky Block. Kom nu. Giv mig noget godt. Matteo. En bil. Okay. Det er måske lidt nemt at nu indtræde, så vi siger 1 QI. Ja, vi siger 1 QI. Nej, en trill. En trill. Stadigvæk en trill. Men jeg skal max have 150 speed. Det er en ny regel, for ellers bliver det for lidt. Jeg skal max have 150 speed fast. Før jeg må klare det. Så 150 speed. Hej. UFO'en. Den gemmer sig der. Den må ikke forsvinde, den der UFO der. Vi løber. Sæt til det hele. Vi fik den. Det var 22. Kom nu. Matteo. Det var ikke så godt. Godt, det var opgørt i mit speed. Skal jeg have 410 billioner? For at opgøre. Men det er op til 147 kun. Så bare lidt, så vi kan stoppe med den der. Den vi kan opgøre nu. Så skal vi på 280 billioner på det. Så kommer på 147. Så går vi sted igen. Kom nu.
Der er nogle gode nogen her. Det er ikke det, vi gør med. Det skal gerne bedre. Okay, jeg er snart helt nede på den, hvor Celestial spawner. Der nu. Der er noget. Hvad for kunne lukke? Hvad er det der? Tsunami. Nu. Den vil gå lukke. Come on. Så var der en lukke på syge. Det er det her. Nå, ikke det nu. Så der er en her. Der er en deroppe. Jeg kan se den her. Jeg skal have den der. Den kan ikke nu for. Der er en der anden, der får den, tror jeg. Yep, det gør han. Dø. Så må jeg få noget andet. Han ikke så hoved. 3 millisekunder. Det er det vigtige, jeg skal have. Det er måske en god idé bare at løbe. Yes, jeg fik den. Ikke samme. Okay. Lige nu venter så det er jeg har snart en trill. Jeg skal lige upgrade her. Okay, jeg leder efter 800 billioner. Så kan jeg upgrade det op. Jeg er nødt til at opgive min ikke. Så nu gennem mig meget mere i sekunder. Så 800 billioner. Har ikke nok. Så. Nej. Det er godt det der. Sådan. 162 speed. Så nu jeg er hurtigt nok til at slutte ned til hjemme, når jeg har fået en træ. Så nu spiller vi den her her. Det er den her, der kommer til at gøre det for mig. Jeg ser eller. Nu har jeg så ikke en. Kan vi ikke gøre en lille smule mere her. Jeg har ikke mere money, men du giver mig 30 billioner af sekunder. Kom nu.
Jeg er næsten nu. Yes. Jeg har klaret chancen. Tak fordi I så med. Jeg fik 1 trillion. Vi ses en anden gang. Adios amigos. Hej alle sammen, og velkommen til Stilebømmer-updaten. I denne update kommer der en ny fuse-maskine. Og Sammy, han er fuld i gang med at... Sammy? Ja, min ven, han skal til fuse. En meget big fuse, det sidste fuse. Los Trios. Og det bliver en Los Trios. Og der kommer en Divine Fuse Machine. Og så bliver det bare et fedt event i dag for hende. Nej, han skal ikke give dem Lucky Blocks. Sammy, han er fuld i gang med at spørge, om han skal give YouTuberne Kale, Steak og Fulton nogle ting. Og det synes vi ikke, han skal. De fortjener ikke noget. Så, men ja, jeg har tænkt mig at lade med til at join jer. Jeg har tænkt mig at join min egen server lige midt, og så spille eventet. Og der er mine venner skal også spille eventet i dag, så hvis de får noget godt, kommer I nok til at høre det. Dreng, glæder jeg til opdaten i dag. 4 minutter. Glæder jeg til opdaten i dag. Var det Kai? Hvem var det, der sagde noget der? Nå. Men om 3 minutter starter eventet, så jeg joiner min egen server. Og så ses vi til eventet starter.